Godmorgen. Klokken er 5:30, fredag den 10. marts. Og hvem fanden er over på det her tidspunkt? Ham der renser cykelstierne og mig er over lige nu. Og så en eller anden løber, kan jeg se. Det er bendag, og jeg bliver nødt til at få træningen overstået fra morgenstunden, fordi at jeg har en lang, lang dag foran mig. Skal ud og hænge ud med workout shop hele dagen i dag, til photoshoot i eftermiddag, og skal faktisk tilbringe hele weekenden i Randers Hammershøj sammen med hende, som står for workout shop. Nu går jeg ind i en masse, der kommer hjem fra byen, her kan jeg se. Fitness World har ikke åbent endnu. Fuck mit liv. Jeg må hente nøglen til Fitness World. Jeg er nødt til at gå ind hjem efter nøglen. Jeg ved ikke, de åbner om et kvarter. Jeg ved ikke, om hende eller ham, der skal åbne her endnu. Men nu er jeg inde i hvert fald. Kæft, det er koldt. Og nederen er de først åbner klokken 6. Så nu, ben. Så er vi ankommet til Hadsten. Når jeg siger vi, så er det både mig og jer. Her regner det ikke. Vel? Nej. Nej, det er ikke ligesom Randers det her. Toget kører igennem Randers, når man skal til Hadsten, og der regnede det sgu. Der må jeg bare være ærlig. Men her skinner solen. Solen skinnede i Randers. Det er måske hver gang jeg kommer der. Det ved Randers, og så begynder det at regne. Nu skal vi ud til Workout Shops HQ. Og skyde nogle billeder og hygge lidt. Er ikke det, vi skal? Ja. Er der andre planer? Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Nej. Kæft, det bliver hygge. Lidt noget frem til, lidt forskelligt i forhold til, især om en melding jo det her med, at vi skal... Det der er sjovt ved, er det ikke også løbeshop, det er ikke også her, ikke? Ja. Løbeshop og workout shop er the same thing, basically. Og det er sjovt, fordi det ligger ude i det industrikvarter, men det ligner bare et almindeligt villa hus kvarter, så... Det er meget sjovt. Hej så. Hej, flot. Hej. Flot morgen. Kæft, du er pæn, du er. Hvorfor har du ikke sportstøj på? Fordi jeg er jo på arbejde. Hvorfor har du ikke sportstøj på? Fordi jeg er på arbejde. Så grunden til, at jeg er hos Workout Shop og Sus i dag, det er fordi, vi skal til photoshoot senere. Plus vi har lige taget nogle billeder til Instagram for Workout Shop. Og på søndag skal Sus og jeg og nogle andre fra Workshop til København for at lave noget for Reebok. Og der har de sendt os sådan en lækker kasse her, hvor der er lidt sko og tøj og så videre i. Og snoller, som Sus har fået. Hvad hedder det? Vi skal lave en video omkring deres... er det en kampagne, eller hvad er det? Det hele deres udtryk. Deres udtryk. Så det er sådan deres udtryk med be more human og balance mellem ikke bare det fysiske, men også det mentale og det,
det sociale, som ligger i at træne og sådan nogle ting. Så det kommer til at ske på søndag, hvor vi skal til København. Det bliver fedt. Med hende her hele weekenden. Er det allerede slægt, du sidder og spiser nu? Nej. Jo, det er. Inden vi kører. Så nu går turen til Herning om 2 minutter, for jeg sidder og venter på, at min episode 8 går live, og det bliver vi lige nødt til at reklamere for, inden at vi kører, for det er mig, der skal køre. Det gider hende sgu ikke. Så fotoshoot i Herning, og ja. Sus, har du noget, du lige skal sige? Nej. Det er dejligt. Så lad os komme afsted. Det er så lad os komme afsted. Ja, kør! Om 1 minut. Hvor er stranden der, siger du? Det er den vej. Det er den her vej. Kan du have en badebold? Den er så stor her! Arh. Almindelig svane. Koblet svane. Men i stedet for, svane, det bare er det der. Ja, det er så er det sgu da det der. Det er sjovt. Yes. Jo, tak. Hej. Færdig med photoshoot. Hvordan gik det, synes du, Susanne? Jeg synes, det gik fint. Det gik, som det skulle, tror jeg. Lige lås bilen op her. Så nu er det hjem til Hammershøj. Og nu skal bare... Jeg er så sulten lige nu. Aftensmad. Sådan. Finder vi det bare meget til? Skal vi have noget aftensmad, og så bare slappe af resten af dagen. Lige nu er jeg glad for, at vi træner klokken lort i morges. Men det var jeg ikke i morges. Jeg har virkelig været hangry. Den sidste time. Og nu har jeg lige fået en kæmpe kyllingslag. Nu sidder jeg med to naanbrød. Det eneste, der er nedtur lige nu, det er, at de her naanbrød, de er 150 kalorier. Så i dag er det lørdag, og vi har ikke rigtig nogen planer i dag udover at, hvad hedder det, hygge os bare. I morgen er det søndag, og der skal vi til København og lave det her Reebok noget. Så Sus og jeg skal bare ud og hente nogle ladere, eller ladere, sådan nogle man maler på. Og så tror jeg, at vi bare skal ind og kigge lidt butikker, og så ind og træne senere. Jeg tror, jeg vil ind og filme en træningsvideo, som er sådan en hel video omkring, nu skal jeg træne bryst i dag, så det bliver bryst, med tips og tricks. Til øvelser sådan. Og jeg ved ikke helt, om det er noget, I kan lide, eller om I bare gerne vil have vlogs. Så hvis I rigtig godt kunne tænke jer specifikke træningsvideoer, så skriv det ned i kommentarfeltet nedenunder. Og hvis I er tilfreds med vlogsene, så bare skriv det. Hvad synes du, Susanne? Hvad synes du er dygtig?
Han er okay. Så fik vi handlet, og vi fik også shoppet lidt. Jeg fik købt 2 par bukser, som jeg nok lige skal vise jer lige om lidt. Men først skal jeg altså lige have noget frokost. 4 rugbrød med avocado som smør her. Og selv der peber ovenpå avocadoen, så er der kyllingepålæg og lidt lækker topping. Kæft, jeg er sulten lige nu. Nej, ja den der. Sådan en flot flot kan vand. Så! Susanne siger, at jeg siger så rigtig mange gange. Så! Det prøver jeg at lade være med. Du har ødelagt en hel video med det. Ja. Der er en eller anden video, hvor jeg har sagt så 100, 300, 400 gange. Det prøver jeg at lade være med. Det er bare konstruktiv kritik. Jamen det er helt fint. Det er ikke for at disse dig. Nej, jeg tager det faktisk slet ikke som et diss. Vi har faktisk spist en gang mere siden sidste klip. Jeg har lige fået havregryn. Havregrød. Og vi skal ned og træne nu. Jeg skal lige vise jer de bukser, jeg har fundet. Eller købt. Nej, jeg fandt dem på gaden, så tog jeg dem. Der lå så mange par ude på gaden nede på strået i Viborg, at jeg bare tog 2 par. Så jeg lader mig at lægge dem udenfor. Så dem jeg har gået i de sidste 3 år, det er de her Only and Sons, som jeg selv har klippet i. Og selv klippet i her. Jeg gav 125 kroner for dem. Fashionista. Fucking fashion. Du skal være modeblogger. Velkommen til Mortens modeblog. Så det har jeg købt her. Det er sådan et par lettere grålige bukser med lidt opsmøg. Og det er super inde lige nu. Jeg vil gerne med lidt sådan en, rigtig trist ung mand. Så jeg købte den her rigtig standard classic never go out of style 80's denim. Ikke noget opsmøg. Ikke noget opsmøg. Ikke noget opsmøg. Så de 2 par bukser der, det er også for Only and Sons, by the way. 2 for 400, tror jeg gav. Nej, 2 for 600. 2 for 600. 1 for 400. 1 for 400, sådan der. I Saint, i Viborg og sådan noget. Så nu har jeg 2 par nye bukser, jeg kan bruge i 3 år, inden jeg gider at købe et par nye. 4. 4 år. Du må kun gå i det ene gang, altså. Nej. Så dem er jeg glad for. Så! Så! Nu! Åh, der var lige et eller andet, jeg vil sige. Nå jo, vi skal i biografen i aften. Det er derfor, jeg kan bukse. Det er fordi, vi skal på date. Nej, skal vi se. Nå, okay, fuck. Vi skal ind og se Logan. Og jeg har fået at vide, at det er den aller bedste X-Men film. Så det fortæller jeg, om jeg synes, at det er. Åh, jeg har fået nye knee sleeves. Jeg har ikke fået nye knee sleeves. Jeg har fået knee sleeves for aller første gang fra Workout Shop. Kan I få dem? Og de er fucking billige. 159. Er det ikke rigtigt? 159 for et par knee-sleeves. De er fucking fede, synes jeg. Jeg har aldrig haft et par knee-sleeves. Og helt ærligt, sådan noget som straps, bælter, knee-sleeves, sådan nogle ting, det er sådan noget jeg hader at bruge penge på. Men når det er så billigt her, så gør det sgu ikke noget. Jeg synes, de er fucking fede. Det er en medium, jeg har her. Og så har jeg også fået sådan et par her. Har kæft, du laver product placement nu, men det er fint. Det er fint, fordi at Daniel, han har sat okklusionstræning på mit program. Og jeg har ikke lavet det endnu, for jeg har ikke haft sådan et par her. Jeg har ikke prøvet okklusionstræning sådan rigtigt endnu. Så det skal vi prøve i dag på triceps. Og ja. Lad os komme ind og træne. Kan du ikke lige hit en side chest? Sådan en sneaky en? Ja, en sneaky side chest. Ej, den var sneaky. Godt. Så. Hvad skal jeg sige i stedet for så? Det er det. Så. Så. Så skal du sige. Venner, vi gør det. Okay. Fra nu af, så er det venner i stedet for så.
Nej, okay. Ikke hver gang. And now we strip down and we go to work out. Let's do it. Let's go work triceps. Boof. And chest. Boof. And delts. Boof. Let's go there. I'm learning all the time. Yes, you are. Ah, ja. Så er vi ankommet til fitnessstudiet. Og det fitnessstudiet ligger i Randers. Og hvad er der lige nu ikke i Randers? Regn. Det er rigtigt. Det er godt være i Randers. Det regner ikke lige nu. Det er fantastisk. Skal jeg holde den? Ja, du må gerne lige holde den. De griner over. Nu kan jeg sagt, men det godt forstå. Det kan jeg ikke forstå. Fitnessstudiet! Halløj! Du har fået en til at bære din tas for sus. Jeg har fået en til at bære med kamera. Mutual respect, you know. Så det var det for den her træning. Fucking god træning med Lasse her. Fucking vilde guns. Fucking vilde alting faktisk. Så husk at følge ham ind på Instagram. Hans Instagram står lige her. Et eller andet sted. Og planerne blev lidt ændret. Jeg regnede med, at det var en push day. Det blev også lidt en push day. Jeg regnede med, at vi skulle på grafen. Det blev ikke til det. For nu har vi trænet 3 timer. Og hygget. Filmen den gik klokken 18:40, og klokken er 10 minutter i 7. Så sådan det. Ja, ja. Sus er sulten. Nok over sulten. Og Køjs er sulten. Køjs er sulten. Det er Lasse forresten. Lasse Køjs. Og nu vil vi ned og have en skyller. Hygge. Ses Joe. Så nu går jeg altså ind i herreomklædningen, så der kommer I ikke med. Og der er ikke nogen hænder på det. Og så lidt alligevel. Suse ungen var det ikke glad for mig lige nu. Er du klar, Sus? Har du ventet lang tid? Er du ved at blive lidt hangry? Mm. Skal jeg have noget at spise nu? På kylling og ko. Kom nu. En lille drillepind. Hen og have noget at spise på kylling og ko. Og så skal vi bare hjem og slappe af. Sent film. Op til. Elementary. En eller anden serie, hun er helt vild med. Vi skal tidligt op i morgen, fordi vi skal til København. Og vi skal køre her fra Randers klokken 5:30. 6:30. Så klokken 6:30 skal vi køre herfra. Så damn, det er tidligt. Nu hænder han noget mad. Hvad stod du op? Stærk. Pre-post-workout meal. Og aftensmaden består af kylling og en masse salat og alt muligt nedenunder. Der er 270 gram kylling her. Og så bare en god film, lidt cola og hygge. Så vi slutter af her, slap af tidligere i morgen. Og ja, tusind tak for at I så med. Vi ses i næste episode.